Jeg har gået i skole i hvor lang tid? Måske 20 år af mit liv. Jeg har virkelig gået lang tid i skole. Der har både været folkeskole, og så har der været gymnasiel uddannelse, og så har jeg haft universitetet efterfølgende. Og meget af den undervisning, jeg har oplevet, det har været, at der har været en foran, som har talt og sagt noget, og så har det været op til mig at tage imod, og nogle gange har der været gruppearbejde, og nogle gange har man sådan arbejdet med tingene. Men det har været sådan, jeg er kommet i skole, måske kl. 8 om morgenen, og så hjemme igen kl. 3 om eftermiddagen, noget i den stil, og så har jeg haft måske nogle lektier derhjemme. Andre uddannelser, de er måske lidt mere, min kone for eksempel, hun er uddannet på Musikkonservatoriet. Og der handler uddannelsen om, at man møder op. Der er også noget undervisning, hvor man hører noget talt. Men meget af det, det handler om, at de øver, og de prøver sådan at lære sig at spille på instrumenterne. De lærer sammenspil, de øver sig og eksperimenterer med tingene. Og så er der de mere håndværksmæssige uddannelser, som handler også om, at man får noget ord talt til sig, og så ellers så handler det om, at man kommer i lærer, i mesterlærer, hos en mester, som på en eller anden måde har ansvar for, at du lærer at blive den håndværker, du skal være. I gamle dage, så havde mesteren lidt mere at skulle sagt, end de har i dag. Der fulgte man alt det, som mesteren sagde, fordi det, som mesteren sagde, det var ligesom lov. Det var ham, man lyttede til. Se, den tekst, vi skal læse lige om lidt, den handler om uddannelse. Den handler om at være i uddannelse hos Jesus. Men den uddannelsesmetode, den uddannelsesform, vi støder ind i, det er ikke sådan rigtig noget, vi kender til. Men måske kan det bedst sammenlignes med sådan, som håndværkere lærer. Altså man har en lærermester. Men der er alligevel også store forskelle, og det skal vi prøve at se på lige om lidt. Nu skal vi prøve at læse teksten først. Johannes Evangeliet, kapitel 6, vers 1-15. Derefter, og det er altså efter noget tid, de har været nede i Judæa, nede ved Jerusalem osv., derefter tog Jesus over til den anden side af Galileas sø, Tiberias sø, altså over til Galilea, hvor han kommer fra. En stor folkeskare fulgte ham, fordi de så de tegn, han gjorde ved at helbrede de syge. Men Jesus gik op på bjerget, og der satte han sig sammen med sine disciple. Påsken, jødernes fest, var nær. Da Jesus løftede blikket og så, at en stor skare kom hen imod ham, sagde han til Filip, hvor skal vi købe brød, så disse folk kan få noget at spise? Men det sagde han for at sætte ham på prøve, for selv vidste han, hvad han ville gøre. Filip svarede ham, brød for 200 denarer slår ikke til, så de bare kan få en lille smule hver. En af hans disciple, Andreas, Simon Peters bror, sagde til ham, der er en lille dreng her, han har 5 bygbrød og 2 fisk. Men hvad er det til så mange? Jesus sagde, for folk til at sætte sig. Der var meget græs på stedet. Mændene satte sig, de var omkring 5.000. Så tog Jesus brødene, takkede og delte ud til dem, der var der. På samme måde også af fiskene, så meget de ville have. Da de var blevet mætte, sagde han til sine disciple, saml de stykker sammen, som er til overs, så intet går til spilde. Så samlede de den sammen og fyldte 12 kurve med de stykker af de 5 bygbrød, som var til overs efter dem, der havde spist. Da folk havde set det tegn, han havde gjort, sagde de, han er sandelig profeten, som skulle komme til verden. Jesus forstod nu, at de ville komme og tvinge ham med sig for at gøre ham til konge. Og han trak sig atter tilbage til bjerget, helt alene. Kære far i himlen, vi beder sådan om, at det her ord, det må synke ned i vores forstand, vores sind, så vi forstår lidt mere af, hvem du er og hvad du vil. At det må komme helt ned i vores hjerter, så vi mærker din kærlighed til os, så at vi også lærer at elske, som du har elsket. Og så beder vi også om, at det kommer ud i hele vores hænder og fødder, så vi handler på det, vi har hørt. I dit navn, Jesus. Amen. Det handler om uddannelse. Jesus har været i Jerusalem, og han har gået omkring i Judæa, i det der område, som var mest tæt befolket i Israel.
Der var mange mennesker, særligt omkring Jerusalem, og der havde han gået rundt, og han havde diskuteret med nogle af de religiøse, han havde helbredt syge, han havde taget imod mennesker, som ellers var kastet ud af samfundet, enten fordi de var urene i forhold til en eller anden sygdom, eller fordi at de var set ned på i forhold til religiøs henseende. De var prostituerede, de var toldere, de var tyve osv. De her mennesker greb Jesus ind i deres liv og ligesom genindførte dem ind i samfundet, tilgav dem og gav dem en ny chance, en ny tilværelse. Det førte med sig, at han fik en del fjender. Og måske er det derfor, at nu tænker han, nu er det på tide, at jeg trækker mig lidt tilbage. Johannes Døber, som på mange måder var Jesu allieret, hvis vi kan sige sådan. Det var ham, der gik forud for Jesus og forkyndte, snart så vil han komme, som er den store messias. Altså sådan forkyndte Johannes Døber om Jesus. Johannes Døber, han var faktisk blevet henrettet på det her tidspunkt, fordi at han talte imod landets ledere osv. Så måske er det derfor, at Jesus trækker sig tilbage, rejser til den anden side af Galileas sø, tilbage til der, hvor han egentlig kommer fra, til et område, som er noget mere landligt, noget mere stille, noget mere ensomt, hvor han kan trække sig tilbage og rekreere og ligesom koncentrere sig om at være rabbi for de her 12 og nogle andre disciple, som han på en særlig måde havde udvalgt. Han havde nogle mennesker, som han på en særlig måde havde kaldet til at være sine nære disciple. Og de her mennesker underviste han alle vegne, hvor han gik. Og så var der en masse andre mennesker, som også fulgte med. Og dem hører vi så også om i det her stykke. Han rejser på søen. En del af Jesu nærmeste disciple, de er fiskere, så de er vant til at sejle. Så de er taget med en båd for at sejle til den anden side af søen. Men rundt om søen kommer der en masse mennesker. De kigger, hvor er båden kommet hen nu? Og til sidst, så kommer de helt derop til det nordlige Israel, op til Galilea, hvor båden lander, hvor Jesus kommer med sine disciple. Og pludselig står der 20.000 mennesker, altså 5.000 mænd plus kvinder og børn, står der, fordi de har fulgt efter Jesus. Hvorfor er de fulgt efter Jesus? Jo, det stod her. En stor folkeskare har fulgt ham, fordi de så de tegn, han gjorde ved at helbrede de syge. De har set, hvad han gjorde nede i Jerusalem, nede i Judæa. De har set, at mennesker, som tidligere var syge, var blevet raske igen. Hvorfor fulgte de efter Jesus? Var det, fordi de tænkte, yeah, det er spændende det her. Det er fedt, der er en mirakel med jer. Lad os se, hvad han nu kan finde på. Eller måske er det meget mere præget af en desperation, en frustration for dem selv af. De kender til deres læger, de kender til dem, som prøver ligesom at gribe ind for at hjælpe, når folk er syge. Og de ved, at de kan ikke finde ud af det. Måske kan de lindre lidt smerte, men når det virkelig, virkelig er svære sygdomme, når det er lammelser, når det er blødninger, når det er sådan, man dør af, så kommer de til kort. Men Jesus kan helbrede selv de værste sygdomme. Måske er det derfor, de følger efter. Men jeg tror faktisk, at de fleste af dem, og det er et gæt, jeg tror, at de fleste af dem, de følger efter, netop fordi de ser de tegn, Jesus gjorde ved at helbrede det syge. De ser det som tegn. Hvad betyder det? Det betyder, at de kender deres Bibel, de kender det gamle testamente, og de kender løfterne om, at på et tidspunkt, så vil Gud sende en lovet Messias. Og når den her Messias kommer, så vil Guds rige, Guds fuldkomne, perfekte rige, vil komme til vores verden og blive en del af vores verden. Så vil Gud bringe redning til verden, så vil ondskaben forsvinde, så vil smerten forsvinde, og så vil Israel igen rejses op til en stor, stolt nation. Så de har set de her tegn, Jesus gjorde ved at helbrede syge. Selvfølgelig håber de naturligvis også på at blive helbredt, hvis de er syge. Men først og fremmest så er det som et tegn. Hold da op. Der er mange før Jesus, der er kommet, og de er så spændende ud. De havde noget potentiale, de havde nogle lederegenskaber, men Jesus, han helbreder syge. Han uddriver dæmoner. Der er et eller andet helt særligt ved ham. Og så derfor følger de efter ham. På bredden der ved søen, hele vejen hen, hvor det er en lang vej, de går, for at komme derhen, hvor Jesus kommer i land. Men i udgangspunktet var Jesus ikke kommet der for at
for at tale til masserne, til skarerne. Han var faktisk kaldt hen til Galilea for at trække sig tilbage. Hvorfor? Fordi han er rabbi. Og han kom derop for at koncentrere sig om sin rabbinergerning. Altså, da de kom og fulgte ham, så står det i vers 3. Men Jesus gik op på bjerget, og der satte han sig sammen med sine disciple. Han var taget til Galilea for at trække sig tilbage. Det betyder ikke, at han var pludselig blevet ligeglad med masserne eller noget i den stil. Nej, det er fordi, han har også en anden opgave. Han skal træne sine disciple. Det er nogle mennesker, han på en særlig måde har kaldet til at være i uddannelse. De her mennesker er hans disciple. De skal fuldføre hans mission, når han er rejst tilbage til sin far. Så de skal trænes, de skal uddannes. De er hans disciple. Og nu tager han dem op på bjerget, mens skarerne stadig er der. Men de trækker sig væk fra skarerne, op på bjerget. Og der sidder de nu og kigger ned på skarerne. Og så er det, står det her, vers 5. Da Jesus løftede blikket og så en stor skare kom hen imod ham, det er, der kommer de imod ham, mens de er på bjerget, ikke også? Så sagde han til Filip, en af de her disciple, der sidder ved hans fødder, en af dem, der er parat til at modtage undervisning fra ham. Hvor skal vi købe brød, så disse kan få noget at spise? Og så får vi mere at vide. Det var ikke bare et eller andet tilfældigt spørgsmål, han stiller, men det er et rabbinerspørgsmål. Han gør det, fordi han er lærermester, fordi han er rabbi, fordi han er ved at uddanne sine disciple. Men det sagde han for at sætte ham på prøve. Ikke også? Det er kode for, at nu er det rabbineren, der er i gang med at undervise sine disciple. Og nu prøver han at sætte Filip på prøve. Hvordan vil Filip løse den her opgave? Selv vidste han, hvad han ville gøre. Og så prøver Filip, sådan den gode disciple han er, at besvare opgaven. Problemet er bare, at opgaven er fuldstændig umulig. Opgaven består i, at her kommer der 20-25.000 mennesker gående hen imod dem. De her, den her lille discipleflok, som ikke har specielt meget. Og Jesus spørger ham, Filip, nu har du en opgave. Hvordan vil du brødføde de her mennesker? Hvordan vil du sørge for, at de er mætte? Jamen, har de ikke engang taget en madpakke med? Nej, de har ej. De er taget herhen, fordi at de har hørt rygtet om Jesus. De har ikke planlagt noget som helst. De har ingenting. Hvordan vil du brødføde den? Nu er det op til dig, Filip. Hvad vil du gøre? Og Filip svarer ham, jamen brød for 200 denar slår ikke til, så de bare kan få en lille smule værd. 200 denar, det svarer måske til, hvis vi skal omregne det til vores tids penge, noget omkring godt 100.000 kroner. Selvom vi havde 100.000 kroner, måske har de 100.000 kroner, så kan vi ikke bruge de penge her nu til bare at brødføde de her mennesker, så de har det godt. Det kan vi ikke. Ikke sådan, det ser ud nu. Så Jesus, altså, jeg ved ikke helt, hvad du forlanger. Og så kommer en af de andre disciple, Andreas, til Jesus. Og så siger han, og jeg ved ikke helt, hvordan han har sagt det. Jeg forestiller mig, at Andreas har det svært på det her tidspunkt. Fordi der på et tidspunkt er der kommet en lille dreng hen til Andreas. Og jeg forestiller mig, Andreas har siddet der, så den lille dreng kom der, hævede hans kjortel. Hey, Andreas. Ja, hvad er der? Andreas, ja, hvad er der? Jeg har godt hørt, hvad Jesus sagde. Han spurgte, hvordan vi kunne give alle de her mennesker mad. Ja, ikke lige nu, senere, ikke også? Og drengen bliver ved, jamen Andreas, hør lige her. Se, jeg har en madpakke med. Og så viser han den her madpakke med, ja, altså 5 sådan nogle kiks og nogle fisk. Det her kan Jesus få. Så skal han nok klare det. Og Andreas, han ved efterhånden, at Jesus er en pussy snegl. Og Andreas ved efterhånden, at man ikke skal regne børns visdom for at få noget dårligt. Så når børn siger noget, så skal man faktisk tage det seriøst. Så han siger til Jesus, ja, Jesus, jeg har måske en idé. Nej, ved du hvad, det har jeg ikke rigtigt. Men altså, der er en dreng her. Han har en madpakke med. Men helt ærligt, hvordan i alverden kan den her madpakke være nok til 20.000 mennesker? Og så griber Jesus ind. Og så kommer han med den største lektie overhovedet til de her. Den største undervisning for disciplene. Jesus sagde, vers 10, for folk til at sætte sig. Der var meget græs på stedet. Mændene satte sig, det var omkring 5.000. Så tog Jesus brødene,
takkede, delte ud til dem, der var der, der sad der. På samme måde også fiskene, så meget de ville have, da de var blevet mætte osv. Jesus tager den her lille madpakke, og så siger han til disciplene, nu skal I se løjer. Og så er der nok til 20.000 mennesker i den her lille drengs madpakke. Hvad skete der lige der? De havde set tegn på, at Jesus sandsynligvis var noget helt særligt. Men det her, det er fuldstændig vanvittigt. En ting er, at Jesus på en eller anden måde kan tage noget, som er sygt og gøre det rask igen. Han ligesom kan helbrede. Det er jo noget, som en god læge burde kunne. En ting er, at Jesus måske kan forvandle noget til noget andet, men stadigvæk bruge de her elementer, så han forvandler vand til vin. Men nu det her, at han ud af stort set ingenting kan skabe. Hvem er han? Hvor har han den her magt fra? Hvor meget kontrol har han, når det kommer til stykket? Hvem er den her mand? Og skaren går helt amok. Så rent teologisk går de helt amok. Og de begynder at snakke med hinanden. Ham her, han er ikke bare en stor læremester. Han er profeten. Han er profeten. Der var nemlig mange løfter fra det gamle testament. I kan lige prøve at se et af dem. 5. Mosebog, kapitel 18. Der hører vi nogle løfter om, at der på et tidspunkt skal komme en redningsmand, en frelser til Israel. Og en af dem, det er nemlig profeten. 5. Mosebog, kapitel 18, og vi læser fra vers 14. Og Gud, og det er Moses, der taler til Israels folk. De folk, du skal fordrive, lytter til dem, der driver trolddom eller spådomskunst. Men det er Herren Gud ikke give dig lov til. Herren din Gud vil af din midte lade en profet som mig fremstå for dig. En af dine egne, ham skal I adlyde. Altså, for israelitterne, for jøderne, der var Moses den allerstørste helt. Han var typen på en Guds redningsmand. Han var den, der havde ført dem ud af et slaveri fra Egypten, hvor de havde været de sidste 430 år. Han var den, som ledte dem igennem ørkenen, igennem de store prøvelser. Han var den, der ledte dem hen til det lovede land, som blev deres ejendom. Han var den store messias. Og denne her Moses havde profeteret og sagt, at på et tidspunkt, så vil Gud lade en profet fremstå ligesom mig. Og det ser folket. Han er profeten. Israels folk havde oplevet, mens de var i ørkenen, mens de ingenting havde, at pludselig lod Gud det regne ned fra himlen, brød, manna, som de ikke havde i forvejen. Det kom ned, og de kunne spise og blive mætte. Og nu oplever de, at den her Jesus gør det samme. Giver brød til alle den her store, til den her store skar, så de alle sammen kan spise sig mætte. Hvem er han? Han er profeten. Og hvad gør de så? Så tænker de, nu skal vi have ham. Nu skal han fanges. Han skal være vores konge. Nu er potentiale til, at vi igen kan blive en stolt nation. Nu er der mulighed for, at vi kan realisere os selv. Nu har vi chancen for at blive et stort folk. Nu har vi chancen for at shine. Lad os fange ham og gøre ham til konge. Hvis Jesus var magtsyg, hvis Jesus tænkte, hvis jeg bare kunne kontrollere mennesker, så havde han chancen nu. Det var helt oplagt for ham at træde på tronen. I stedet for, så vælger han at trække sig tilbage. Fjerne sig fra menneskemængden. Trække sig helt tilbage, så de ikke længere kan se ham op på bjerget for at være helt alene. Han vil ikke være deres konge her og nu. Han vil ikke være deres konge på deres præmisser. Hvad er det, de vil have ham til?
De vil have ham til at være deres servicekonge, deres brødkonge. Ham, som lige kunne komme og tilfredsstille deres umiddelbare behov her nu. Han har styr på det der med helbredelse af syge. Han har styr på det der med, hvis vi sulter og giver os mad. Så hvis vi bare kan få sådan en, der kan tilfredsstille vores fysiske behov her nu, så kan det være super. Men det ønsker Jesus ikke. Jesus har langt større planer. Jesus ønsker at komme helt ind i vores hjerter. Jesus ønsker at komme derhen, hvor han ikke bare kan mætte os fysisk, men hvor han kan vise os, jeg vil give dig evigt liv. Jeg kan tilgive dine synder. Du kan få et helt nyt liv, hvis du tager imod mig i tro. Og så kan du, selv om døden rammer dig, og du bliver dødssyg, så efter døden, så står jeg der. Og så har du et helt nyt liv. Og jeg vil genoprejse dig fra døden til en evighed sammen med dig. Se, det som det handlede om for disciplene den dag, det var at lære, at Jesus, yes, han er profeten. Han er Messias. Men han er det på sin måde. Det var den undervisning, de fik den dag. Disciplene. De så, at Jesus havde trukket dem tilbage. Han havde alle chancer for at komme og tage magt, sådan som en menneskelig magt, men det var ikke det, han ønskede. Han ønskede at gribe ind i menneskers liv, forvandle deres liv og starte helt forfra. Han ønskede at give dem et nyt liv, hvor de kunne få lov til at være hans børn. Så udfordringen i det her til os i dag, det er, hvor står vi i forhold til Jesus? Altså ikke, hvilke meninger har vi om Jesus. Ikke, jo, Jesus han er en god person. Han er et stort forbillede. Han er Gud, og han levede for 2.000 år siden. Spørgsmålet er, hvor er Jesus i dit liv her og nu? Hvordan forholder du dig til Jesus her og nu? Han ønsker ikke bare at være den, der tilfredsstiller dine fysiske behov. Han ønsker at være din evige konge. Han ønsker at tilgive dig alle dine synder og give dig et helt nyt liv. Vil du give ham lov til det? Det er et spørgsmål. Kære far i himlen, tak for dit ord. Tak for budskabet, som du har til os. Hjælp os at slippe kontrollen og ikke tage kontrol over vores eget liv, men overgive kontrollen til dig. Tak fordi, at du gav dit liv for os. At du giver os mulighed for at starte forfra. Du tilgiver. Hjælp os til ikke bare at have dig som sådan en nødløsning, vi kan hive frem, når vi har lyst til det. Hjælp os at være dine disciple, som vandrer med dig altid og giver dig kontrollen. Tag du bolig i vores hjerter. Vær du vores herre. Vær du vores konge på dine præmisser. Amen. Og lad os rejse os og med apostlen tilønske hinanden. Vor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab, vær med os alle. Amen.